Hej, og vi vil vise et korttræk. Jeg har sådan en FDF-kort, og min ven sidder her ved siden af. Det er mig, der skal få. Ja, du skal vælge et kort. Skal vi ikke til det her? Nej, det her. Så, ja. Så kigger. Nu kan min ven jo ikke se kortet. Så har I set det? Har I set det, jeg er konge? Okay, så gør jeg sådan her. Sådan okay, hurtigt. Og så skal han så sidst op. Stop. Ja. Lægger vi det herinde i. Og nu vil jeg finde kortet. Ikke hva'? Hvorfor griner du? Jeg husker kortet var. What the fuck? The fuck? Fuck. Det skulle meget gerne være jeg skulle. Ja, rigtigt. Og du så viser mig, hvad man gør. Og grunden til, at jeg kan ikke helt dokumentere, hvis jeg vil have korttræk, og har jeg træk, hvad jeg så skal gøre. Når du siger stop, så skal du bare skynde dig i kortet. Ja. Men nu vil jeg lige hvad man gør. Ja. Det er ekstremt nemt korttræk, altså. Det er verdens nemmeste. Og jeg skal sige, det er et skippersæt. Det er lidt at bruge på en båd. Det betyder ikke, at han skipper. Han er fucking bit, han kan høre, at det var ham der, de lyser penge for en lang, han så på stykker, han vil trække. What the fuck? Ja. Han siger, at han skal tage et kort. Tilfældigvis er det der. Jeg kigger ikke. Ja, det må du finde mig, og det er sådan en, rød computer. Det lukker. Ja. Det er en computer. Og så siger jeg, ja, jeg gør sådan her. Og du siger stop. Og så der, hvor kortet er. Så kigger man her. Ja, og det er jo så nærmere kongen. Og så lægger den ovenpå. Og så bladrer man bare sådan her, indtil hjertet kongen kommer. Så ved man, det næste kort, det er så det rigtige kort. Så lad os korttræk, og det korttræk spiller din tid på 20 minutter. Og